på dansk. Ja, okay. Hej, mit navn er Thea. Det er Kasper. Og det her er et program, vi ikke ved, hvad hedder. Og skal den tage sig om, eller skal vi ikke bare køre? Okay, vi lader den køre. Ja, det her har ikke noget navn, det her program, så vi vil bede jer om at finde navn. Og hvis I har et godt navn, så skriv det i en kommentar til denne video. Og hvis I finder et godt navn, som vi vil bruge, så har I altså chancen for at komme med i det her show via Skype eller Messenger. I bestemmer selv. Og hvis nu at I ikke vil med i det her show, så er det også helt fint. Yep. Vi tager bare imod navne. Ja, lige meget hvilket navn det er, imod navn. Ja, og hvis I nu bare vil med i show, så kan I måske også godt finde ud af det. Ja, nemlig. Det kan være, at vi kan forholde det en gang i ugen, at efternavnet er blevet fundet, så at der er noget, der hedder Happy Day! Jeg ved bare ikke, hvad det er. Vi finder ud af det! Det gør vi nemlig. Og nu skal vi lige forklare lidt om det her show, før vi går i gang med vores første udsendelse. Fordi at, det gik ikke så godt før. Ja. Normalt så vil vi måske tage dem om, men der er det specielt ved det her program. Vi har ikke nogen replikker. Det gør, at der kommer nogle fejl. Og jeg er ikke så stor som Amalie, desværre. Nej. Vi kan ikke gøre lige så godt som Amalie. Vi har i hvert fald siddet, og Amalie stadigvæk var den mest retarderet. Nemlig. Og det formål ved programmet, det er faktisk bare få nogle folk væk fra Facebook, så de kan se dem her programmer. Ja. Yeah. Og der vil komme nogle debatter, som I kan skrive kommentarer til. Og vi vil læse kommentarerne op og sige, hvad vi mener om for dem. Og ja. Yeah. Og så er et lille spørgsmål her. Hvad er bedst? Minecraft eller Tetris? Jamen, der er mange, de spiller jo Minecraft. Der er også ikke mange, der spiller Tetris. Så spørgsmålet er bare, hvad er bedst? Om det er Minecraft eller Tetris? Selvfølgelig. For et halvt år siden, så vil jeg måske mene, at dem over 35, de vil sige Tetris, og under 35, de vil sige Minecraft. Men nu mine venner på Facebook, jeg kan se, at der er rigtig mange af dem, der spiller Tetris. Ja, der er også mange af de, der spiller Tetris og Minecraft. Ja, men hvis I har et bud på, hvad der er bedst, og hvis jeg har overskud til det, så må jeg også gerne skrive, hvorfor. Ja. Så og hvad I synes, der er bedst. Og så kan det være, at I får lov til at komme med og forklare mig, for I vil gerne vide, hvorfor. Fordi jeg spiller Minecraft, og jeg har ikke prøvet Tetris nu, så jeg ved ikke, hvad der er bedst. Og måske, hvis I vil skrive, at I gerne vil deltage i en debat på Skype, fordi at så vil vi invitere en masse ind i en gruppe, dem der er for imod Tetris, og så kan de debatte. Ja. Under ordentlige forhold selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Holder tonen ordentligt. Selvfølgelig. Bare ikke sådan med at sige, jeg kommer og smør dit ansigt! Fucking prick! Sådan noget synes jeg ikke er. Bare et spil! Og vi... Det vil jeg sige, men det vil jeg sige, ja. Og det, jeg vil sige, det er godt for dig, at vi bor i en lille by. Ja. Så der ikke er så mange, der kan genkende dig for din kommentar. Nej. Så ja, hvordan kommer vi videre herfra? Jeg har en lille her. Jeg har... Smag. Okay, hvad er sådan noget? Jeg vil sige det sådan her. Nej, du går ikke ud af det.